Gud har givet mennesker en erklæring om sin karakter og sin måde at behandle synd på. Herren Gud, som er barmhjertig og nådig, langmodig og rig på miskundhed og trofasthed, som bevarer miskundhed mod tusinder, som tilgiver brøde, overtrædelse og synd, men ikke lader den uskyldige, ikke lader den skyldige ustraffet. Alle de gudløse sletter han ud. Overtræderne udryddes til hobe, de gudløses fremtid går tabt. Den guddommelige styrelses magt og myndighed vil blive sat ind for at undertrykke oprør. Dog vil alle tilkendegivelser og gengældende retfærdighed være helt i overensstemmelse med Guds karakter, som en barmhjertig, langmodig og menneskekærlig Gud. Gud tvinger ikke noget menneskes vilje eller opfattelse. Han finder ikke nogen glæde ved en slavisk lydighed. Han ønsker, at skabninger for hans hånd skal elske ham, fordi han er værd at elske. Han vil have, at de skal adlyde ham, fordi de har en intelligent forståelse af hans visdom, retfærdighed og menneskekærlighed. Og alle, der har den rette opfattelse og forståelse af disse egenskaber, vil elske ham, fordi de drages imod ham i beundring af hans egenskaber. De venligheds-, barmhjertigheds- og kærlighedsprincipper, hvor frelser lærte og udøvede i praksis, er et udtryk for Guds vilje og væsen. Kristus erklærede, at han ikke lærte noget, han ikke havde modtaget fra sin fader. Det guddommelige styres principper er helt i harmoni med frelserens forskrift, elsk jeres fjender. Gud udøver retfærdighed over de onde til universets bedste, ja selv til deres bedste, som hans dom er gået ud over. Han ville gøre dem lykkelige, hvis han kunne gøre det efter sit styres love og sin karakteres retfærdighed. Han omgiver dem med tegn på sin kærlighed, og giver dem kendskab til sin lov, og tilbyder dem til en barmhjertighed, mens de foragter hans kærlighed, ser bort fra hans lov og afviser hans nåde. Mens de stadig tager imod hans gaver, vanærer de giveren. De hader Gud, fordi de ved, at han afskyr deres synder. Herren viser langmodighed med deres fordærvethed, men til sidst kommer den afgørende time, hvor deres skæbne skal afgøres. Lænker han så disse oprør til sin side? Tvinger dem til at gøre sin vilje? De, der har valgt Satan til fører og har ligget under for hans magt, er ikke rede til at træde frem for Gud. Stolthed, bedrag, tøjlesløshed og grusomhed er blevet faste bestanddele af deres karakter. Kan de komme op i himlen og få evigt bo sammen med dem, de foragte og hadede på jorden? Sandhed vil aldrig passe for en løgner. Ydmyghed vil ikke tilfredsstille selvglæde, og stolthed, renhed er ikke noget for den korrupte. Uselvisk kærlighed forekommer ikke den selviske særligt tiltrækkende. Hver slags nydelse kan himlen vel tilbyde dem, der fuldt optaget af jordiske og selviske interesser.